Vi har flere Vibo-afdelinger her på Amager, der har slået sig sammen om at lave det arrangement, vi har her. Det er første gang, vi har et telt. Det er første gang, vi laver et samlet projekt for flere Vibo-afdelinger. Og prøver at festliggøre optoget på Amager. Men vi vil også gerne se nogle andre. Vi vil også gerne gøre opmærksom på, at Vibo eksisterer, og hvad Vibo er. Og det synes jeg er en meget god måde at gøre det på. Det er gået rigtig fint. Det kan jeg godt sige dig. Nu har jeg været med i de snart 14 år, jeg har boet herude, men stået på den anden side af fortorvet. Og når man så lige pludselig gør med i selve juleoptoget, så ser man, hvor mange mennesker der står. Hvor mange glade mennesker, både voksne og børn, at de står og vinker og råber og skriger og dyt og alt muligt andet. Altså, det er jo fedt. Så kommer den indre barn op i. Det er også for at gøre de almene boliger synlige. Vi er ikke kun ghettoer, vi er ikke kun negative. Der er en masse godt ved at bo alment. Der er mange af dem, der bor i Vibo-afdelingerne, de føler, at der bliver gjort meget. Vi gør mange skægge ting og skøre ting. Kald det, hvad du vil. Når vi evaluerer på det her, så er det vigtigt for os, at vi får mange flere beboere engageret i det her også, ikke?